Yes, I do too. I dag skal jeg sidde og vinde på, fandme nu der sommerhed. Men en prison sommer, der vil være IP og ting og sager nede i beskrivelsen. Jeg synes, man for selv, det er en rimelig fed prison sommer. Der er mange inde på den online lige nu. Vi er små 11. Det er meget fedt. Og ja, det er som sagt lidt ligesom Prison.dk. Der vil selvfølgelig også komme mere Prison.dk, men lad os bare lige lægge ud med det her. Så her kan I lige se reglerne. For at se reglerne, skriv /regler. Hvis I er hack på /oven, så tager det af eller band. Serveren er sponsoreret af InfiQ. InfiQ.dk. YouTube krav 250 subs. Skal jeg have lavet en video før? Kontakt Facebook side Loxy Gaming. Ja, fede regler, ikke? Og så er der iOS-tid, det ved, hvad fanden er det? Og jail-tid. Okay, hvad er det her? Det er shop. Og hvad er det her? Det er books. Hvis I finder en fejl. Nå. Og hvis I stadigvæk hører lidt skrald eller noget, så er det min stol. Den har det ikke så godt lige for tiden. Og ja, men jeg fik lige fanget to emeralder over mine, der lige var rundt og kigge rundt, og en pickaxe og noget chicken. Så jeg tænker bare, lad os bare komme over. Hvis I hørte det der, så er det min stol. Så jeg tænker bare, lad os bare komme over i minen her. Den er som allerede raped. Ja, der er gode tider på vej. Jeg kører snart en ny mikrofon og et nyt grafikkort. Sådan EQ GTX 770 Asus. Et eller andet Strix Owl. Der vil også komme link ned i beskrivelsen til det. Og også link ned i beskrivelsen, det er en Blue Yeti, jeg køber, hvor jeg så sætter amplifier og sådan noget på. Sådan, så det ikke kører sådan, så det er bedre lydkvalitet end normalt. Så det er jo for jer, min kære seer, så det, der vil højst sandsynligt også komme meget god lydkvalitet ud af det. Så det bliver bare bøje lækkert. Men ja, nå, det hedder Wildcraft, det er også rigtigt. Serveren, den hedder Wildcraft, og jeg er C-fanger, jeg har 0 i money. Og der er 12 ud af 75 spillere online. Der vil komme link ned, eller IP ned i beskrivelsen. Og når man kommer ind på serveren, det er en hop-server. Så skal man skrive /inprison, eller /server. Og så enten klikke på inprison, eller skrive /server inprison. Så det er jo bare super dejligt at skrive det. Og det, han har bygget alt det her selv. Kæft, den der chat, det er sgu irriterende. Oj. Hvad chat der skulle irriterende, den tager vi lige lidt ned her. Chat setting, scale, sådan der. Men ja, lad os lige se at komme helt ned på den her. Men ja, jeg vil lige skråstrej. Nej, hvad koster det til rank om en? Det kan jeg sige årsborgen. Jeg vil lige min færdig her. Men ja, som sagt, jeg er gået lidt død i Prison.dk, fordi jeg føler ikke rigtigt, at der er så meget at lave bevillinger inden at mine og weed og sådan noget, hvilket er ret kedeligt at sidde og se på. Det er sgu ikke særlig sjovt at sidde og kigge bare på en, der miner dagen lang uden at tale noget. Jeg har selv set sådan noget, det er rimelig kedeligt at se på. Det er sgu ikke så interessant. Har du lyst til at skrive sig butik? Oh wow. Butik, hvad er det? Okay, Bycraft. Ja, prøv at vente. Lad mig lige køre min stol lidt ned. Sådan der. Sådan der. Nu kan jeg køre den. Men ja, jeg vil køre den her Blue Yeti der, så der vil komme meget bedre lydkvalitet ud til jer, guys. Fordi den her mikrofon her er sgu ikke særlig god, den jeg kører med lige nu. Det er en Guitar Hero mikrofon, no shit. Jeg købte til en 50'er på eBay. Fungerede meget godt, indtil jeg begyndte på YouTube. Den fungerede også okay i starten. Den har lidt baggrundstøj, og lidt skralder lidt. Det er lidt nede. Men det har fungeret fint, og så har jeg så rent faktisk det, jeg har gjort. Jeg har taget sådan en gammel lampe ved at stå i huset, som var gået stykker. Så har jeg pillet lampeskærmen og pæren og alt det ud. Sådan så der var sådan en stativ, det har været, at det var sådan ligesom en mikrofonstativ. Og så har jeg lavet sådan en ring, sat to ting sammen og masse gaffetag, for selvfølgelig gaffetag fikser alt. Og så har jeg smidt den på, og så har jeg lavet et eller andet smart system med indledning, der går ind i den og sådan noget. Det ser ret smart ud.
Vi skriver bare nede i beskrivelsen, hvis I vil have noget billede eller noget på den. Det kunne være meget... Ja, den beskrivelsen, wow, really. Nede i kommentaren, hvis I vil have noget. Og skriv ned i kommentaren, hvad jeg kan gøre forbedringer andet end min mikrofon, fordi jeg kører snart en. Og min FPS, fordi jeg kører snart nyt grafikkort, selvom man kører med 200 FPS. Det er sgu ikke særlig godt. Eller om jeg skal redigere mere af min video, eller der skal være mere musik i min video. Musikken skal være højere, lavere, eller der slet ikke skal være musik. Det er op til jer, det er jer, der siger en. Fuck. Skråstreg. Kid. Oh my god. Jeg kan ikke bygge. Skråstreg spawn. Og så går vi fucking PA's ud, hvad det er godt. Men ja, det er som sagt, det er jer, der ser den. Det er jer, der holder den her kanal. Åh, der skal ikke ud. Det er jer, der holder den her kanal op. Det er super fedt, I gider det. Støt mig i det, subscribe, kommentar, like. At bare i virkeligheden være der og se det. Det er super fedt, at gøre det. En helt anden vej ud. Ej, det skal ikke. Men ja, som sagt, ham der hedder Luxy Games. Der vil også komme link til ham, hans YouTube-kanal i beskrivelsen. Han laver også nogle ret fede videoer, han har været lidt inaktiv her på det sidste, men ja, det er okay. Oh my god, kan man kun fucking sælge en? Er det en joke, det der? Oh my god, det der dør jeg af. Jeg skal ikke købe en kund. Oh my god. Iron. Og det der er simpelthen ikke overskud til. Fuck det ud over her. Luxy, hvis du ser en video, så må du meget gerne lige fikse det der med cobblestone. Man har simpelthen ikke overskud til at stå og venstreklikke på hver cobblestone, hvis man har mange stacks. Oh shit. Oh fuck. Shit. Shit. Kan man... What the fuck? Har han lavet sådan, så man kan slå ham? Nej, jeg skulle lige skaffe en PX, det var det sgu. Hup. Tag lige to mere med. Men jeg tænker, at jeg kommer over til en celle her. Og finder en celle at købe. Så lad os lige gøre det. 63 er ned. Og det er bare spurtet nu. Fuck. Er han efter mig? Nej. Fuck. Kom med. Der. Jeg tænker bare, at vi tager den her celle. Whoop til. I kører den 2 dage. Fuck, det er dyrt. Jeg skal skaffe noget træ. For helvede, mand. Jeg bliver smadret, hver gang jeg går ind og ud. Det der røvirriterende. Bande. De har allerede bande ting. 3 der. Fuck, det er dyrt. Sådan er 10. Så har jeg 411 tilbage. Yes, det gør. Hvad fanden? What? Hvad koster det egentlig at rank op? Brug den EP for at få dit skin. Nå. No. For at spille på en rigtig sør, brug den. Nå. No. Skal du skrive bande? Skrive bande. Op. Opret. Minis. Wow,
jeg har samlet også over. Nå, men jeg er med i banden minis nu. Løb. Fuck me. Fuck me. Hvor det kan jeg? Jo, det er her. Okay, så er det om whip it up, og så er det lige en workbench her. Like that. Oh, det der, og så er det en chest, som lige skal have bygget. To, sådan der. Og smid lige alle mine ting her. Så lad os da lige gå rundt og udforske det her, fordi det er rimelig stort, havde jeg hørt om. Så lad os bare gå i første person her. Hvad er det her? Okay, det er flere... Yes. Åh, det er jeg ikke glad for. Hvad er det hernede? Minerne. VIP-mine. Og hvad er det her? Det er træfarm, er det ikke? Jo, det er. Det har jeg også hørt. Det skulle man også kunne sælge for meget. Ej, jeg har jo intet mad tilbage. Jeg lige kommer tilbage og tager noget mad. Fuck, ham der han er C-fange. Shit. Men ja, lad os lige få taget noget mad her. Bare halvdelen. Ah. 16 med mig. Det må være fint. Kan man slå en anden? What? What? Kan vi gå ind i en andens fucking celler? Hvad er der for? Oh god, ham der. Shit. Nej. Jo. Åben. Bart. My god. Oh my god. Tøj ud. Fuck, løb. Jump all around. Hvad? Der er flere celler. Lad os gå hen og kigge. Der er ikke permission. Det er vagt, tror jeg. Er det den? Og lad os lige finde en black market. Det jeg fandt det her lige før. Og det kender jeg. Fuck, man mister hurtigt mad. Hvad sker der? Jeg har lige lægget lidt på mikrofonen, det kan godt lige komme til alarm. Ja, sådan der. Okay, jeg ved, YouTuber-cellen er her. Ikke kom for tæt på, at han er blodtørstig. Sebastian. Og hvis man drejer til venstre, lige her. Så ved jeg, at der er en hemmelig indgang ind her. Ja, lige her, det var korrekt. Men kan vi købe den her celle? Men der er en hemmelig indgang lige her, ja. Men ellers der er ikke andre. Okay. Her. Og hvis man går ned lige her. Og det her ned, det er Gigantinus. Det er Black Market hernede. What the fuck? Hvad er det her for en vej? Nej, okay, det var vejen op. Hvis jeg går ind her. Oh my god. Så fast. Hvis jeg går herover. Ja, det er pretty fucking stort det her. Hvad er det den her vej? Oh, der er en sugarcane. Okay. Nå, men der er en sugarcane før, men den skal jeg da ned til lidt oftere. Og en kaktusfarm. The fuck? Ah, shit. Jeg ved ikke helt, hvad man kan sælge kaktus for. Jeg tror meget, hvis det står hernede i Black Market. Og for helvede, mand. Yes.
Men der er PvP-zone hernede ind. Det tror jeg. Okay, der, det, men jeg ved, der skal der komme sådan nogle quests, man skal klare. Så det glæder jeg mig også til. Der er en eller anden dude hernede. Oh, fuck. Hvis jeg rent faktisk lige skal finde Black Market. Nå, det er den. Okay, det er lige her. Ja, det er lige her. Fuck, det er dyrt. Shit, man. Dirt. Det kan man sgu lave om med det her, kan man ikke? Ah, ink. Det er sgu da... Hva, kan man ikke sælge sugarcane her? Hvad er det for noget? Jeg kan lige køre sådan en her med. Hvad er der hernede? Ja, en fed bekur. Lad mig lige se at komme op her. Yes, men den fører også mange steder hen. Jeg tænker, at jeg skal slutte episoden her, lige når jeg er nået op til min celle. Hvis vi ellers skal finde vej. Er det her vejen op, en eller anden bekur? Hvordan skal du bare skrive deres borgen? Det skal være på den måde. Oh shit, den var høj den der. Oh fuck. Ej, jeg kommer hele tiden til at tage screenshot, mand. Ind her. Kom. Ja, godt. Så ligger vi lige det her i vores chest. Og så det var så alt for den her episode, YouTube. Der vil der komme nogle flere episoder inden for den her server, og husk, IP er det hele ned i beskrivelsen. Men når man får IP'en, så skal man gå ind i hoppen. Så skal man skrive skråstrej inprison eller skråstrej server inprison eller skråstrej server og trykke på inprison. Så kommer man ind på server. Super fed server, kan anbefale den. Ses YouTube. Peace out.